Destruktive pladegrænser langs hvilke litosfæreplader glider mod hinanden. Den af de to plader, der er størst densitet, synker ind under den anden og fortsætter sin bevægelse ned i astenosfæren. Her vil pladen efterhånden destrueres, det vil sige, den vil smelte som følge af, at tryk og temperatur stiger med tiltagende dybde. Nedsynkningsprocessen kaldes subduktion, og områderne, hvor det forekommer, kaldes subduktionszoner. Oceanskorpen er tungere end kontinentalskorpen. Det er eksempelvis derfor, at Nazca-pladen vest for Sydamerika subducerer under den sydamerikanske plade. Karakteristisk for destruktive pladegrænser er blandt andet dybsøsgrave, vulkaner og bjergkæder. Den mest hyppige vulkanform ved destruktive pladegrænser er keglevulkanen eller stratovulkanen. Under keglevulkanen ligger magmakammeret dybt. Det betyder, at der skal være en kraftig trykningsstigning til, for at et udbrud skulle kunne finde sted. Derfor skal størkningen i magmakammeret foregå over længere tid. Resultatet bliver blandt andet, at der dannes frit kvarts, og at lavaen derfor bliver sejtflydende. Udbredelsen af lava er lille, og vulkanen vokser derfor relativt hurtigt i højden. Keglevulkaner kaldes også stratovulkaner. Stratos betyder lag. De er lagdelte, fordi udbruddet starter med store mængder tephra, som er faste partikler. Dernæst kommer lavaen. Den er sejtflydende, fordi den er mindre varm. Resultatet bliver et karakteristisk kegleformet profil. Udbrud fra keglevulkaner er sjældne, men også mere kraftige end ved skjoldvulkaner.